Jamen, jeg går aldrig med tværstribet. Og så lægger jeg selvfølgelig altid rose under kindbenet. I denne uge søndag fortæller Monica Ritterband om den store kærlighed. Du får også ekstra modesider med efterårssko og støvler. Og så får du et stort slanketillæg med masser af opskrifter. Søndag. Køb det mandag. På Hotels.com finder du fantastiske tilbud på hoteller over hele verden. Til enhver smag og lejlighed. Oplev verden med os. Hotels.com. Wake up happy. Hej. Hej, skat. Hvordan er det gået? Åh, vi har hygget os. Værsgo, skat. Hey, jeg vil simpelthen ikke have, at hun får så meget sukker. Det fik du nu også ind imellem. Ja, men jeg gør tingene lidt anderledes, end du gjorde dengang, ikke? Nej, det ved jeg nok ikke rigtigt. Du køber også Livol-vitaminpiller. Ja, det gør jeg. Noget har du da fået med hjemmefra. Livol. Hele familiens vitaminpille. Fås, hvor du handler. Har du kraft at kage, så er det hurtigt at løbe. 100 kilo 以上軽量化しましょう、やりましょう。この人何言ってるの？態度というか、顔と言った方がいいかな。数千点の中から1グラムもし下がったとしたら、それキロで言って大きな数字になるでしょ。それが楽しくなきゃったら、夢がないじゃん。Lige nu kan du få finansieret en Mazda 2 til kun 2% i rente, og få første års forsikring for 0 kroner. Vi har åbnet en discountbutik inden i Superbest, og der er kæmpe åbningsfest med for eksempel dansk ovnklar svinekamp til kun 14,95 per halve kilo. Danske markchampignon for 10 kroner, drikkekultur light for 5,95 og 150 gram store kutterrejer til 14,95. Der er film, du har lyst til at se. Og så er der film, du har lyst til at gense. Som noget helt nyt har alle med UC Plus nu altid fri adgang til 100 fede film. Og vi skifter selvfølgelig filmene ud løbende. Bestil UC Plus nu for kun 89 kroner om måneden. Se mere og deltag i vores konkurrence på uc.dk. Så får du mere ud af skærmen. Start håndboldsæsonen som Mikkel Hansen i Hummels nye recycle-sko uden syninger og delvist fremstillet af genbrugsflasker. Før 1000, nu 799,95. Du sparer op til 200 kroner. Intersport. Sport to the people. På randerstegl.dk kan du se, hvordan dit nye hus eller tag vil komme til at se ud. Byg klassisk. Eller vælg tegl, der bryder alle traditioner. Utroligt, hvad røde vingetegl gør ved huset. Eller sorte, ædelankuberede tagsten. Tegl er bæredygtigt byggeri uden vedligeholdelse. Byg prøvehuse med Danmarks største sortiment, før beslutningen træffes. Livet består af 29.000 dage. At i dag sover vi 10.000 væk og arbejder yderligere 9.000. Jeg sidder mere og mere foran computeren. Og hvor mange dage går der ikke bare til ingenting? De går hurtigt alle dagene. Så pas på dem. For livet er ikke dagene, der passerer. Det er de dage, du aldrig glemmer. Bestil ferien på Startur.dk. Lige nu giver vi store rabatter. Endelig kan vi lege med farve. Hemmeligheden er Carsten Cremeglos fra L'Oreal. Superblød, superglansfuld og altid uden ammoniak. Som denne fyldige chokoladebrune farve. Lækkert. Som denne superblanke sorte eller denne honningblonde. Leg med farve. Always glossy, glossy. Carsten Cremeglos fra L'Oreal Paris. Those who never dared color will love it. You're worth it.